Vi lille Elvis med, min lille hundevalp. Elvis. Sådan der. Jeg kan se, at valpeburet er åbent. Han er kun i det, når han er alene hjemme. Og om natten. Men jeg tror ikke, det er så vigtigt mere, fordi at han ved jo godt, hvad han ikke må bide i. Men der skal ryddes op, det skal der. Nu ved I også det.